Vi skal lige ud. Jeg ved ikke. Vi skal have en Nej! Sarah! Lana! Lana! Nej, se hun. Thea, kom nu herhen! Kom her med mig, jeg kan holde om dig! Thea, vi elsker dig! Vi elsker dig, Thea! Ja, der er lukket, kan jeg se! Ja, hvad er det, Thea? Der er en anden! Der er en anden! Thea! Der er en anden kiosk længere dernede! Thea! Der er en anden kiosk længere til at Hansen! Skal vi hente Camillas kæreste? Ja! Hvorfor? Fordi han er sød. Ja. Og lad os faktisk sige Det er for Camilla, hun er kærester med ham. Ja. Thea, vi skal ikke, når den ligger ned. Thea, vi skal hen til Kasper Hansen. Kasper Hansen. Nej, det er Kasper Christensen. Nej, det gør jeg! Hvad giver du over?